This is useless. I am a stupid person. Godmorgen. Jeg blev lige færdig med at redigere. Det er simpelthen det mest fisende vejr i verden, vi har den her uge. Der er regn med regn med regn på at øve. Hvad fanden er det for en sommer? Nå, anywho, jeg må hellere få mig noget morgenmad. Jeg har sådan en tendens til at ville redigere, før jeg spiser, fordi ellers ender jeg op med at sidde og se YouTube-videoer og lave alt muligt andet lort. Så ja. I dag står den på en samling af vasketøj og vasketing osv. og laner og alt det jazz, som folk har brugt her i weekenden. Så det er altid med rent til, når Karoline kommer hjem, så hun ikke skal bokse med det. Og så tror jeg selv, at vi vil fejre og støvsuge og sådan noget. Hvis jeg har overskud til det. Så. Intentionerne er der. Kender I det, når man finder en YouTube-kanal, som er super fed og virkelig sjov? Som regel, så er det en kanal, hvor der bare enten er fem videoer for 10 år siden, og der bliver ikke lavet flere. Eller der er en okay portion videoer, og så bliver der ikke lavet flere. Jeg har nu fundet to kanaler med masser af videoer på, men de er gamle, og der kommer ikke flere. Den ene, det er Glove and Boots. Det er simpelthen grotesk morsomt, at de har over 500 videoer, så der er masser at kigge på. Og den anden, det er Britannic. Nogle folk, der laver nogle meget, meget bizarre sketches, som desværre heller ikke laver flere. Jeg savner dengang, at det var sådan humoren, der var meningen på YouTube, jeg ved det ikke. Men anyway, de to kanaler, hvis I har 5 minutter, I skal bruge på et eller andet, så gå ind og kig på et eller andet, fordi det er fandme morsomt. Nå, jeg har fået mig et bad, blevet barberet. Jeg føler mig noget mere som en menneske nu. Det ser syret ud. Jeg tænkte, hvad er det for en strip, der er her? Der på skabet. Det kommer for mig, det er bare skabet, der står åbent. Nu skal jeg lige have rykket alt sengetøjet af børnenes senge og så videre og ovenpå, så det kan blive vasket. Fordi fremmede mennesker og så videre, så... Yay. Men ja, betræk af, og så kører vi. Og jeg har en arm fuld af vasketøj. Og så kan jeg sætte den første maskine i gang. Sådan der, det ser allerede markant bedre ud. Nu skal jeg lige have ryddet gulvet herop og gjort ting, og så skal jeg støvsuge. Og så overvejer jeg lidt at vaske gulv. Fordi det kunne du godt have brug for. Hvordan kan der være så koldt udenfor og stadigvæk så varmt indenfor? Det giver ingen mening. Det er sådan lidt pest eller kolera vejr, desværre. Så fik jeg støvsuget. Det var det med dejligt lige at få styr på stolen igen. Men føj, jeg har godt nok ballet oven i hovedet stadigvæk. Jeg tror, at jeg vil sætte mig ned og se tv, så vil jeg gå og købe noget mad. Og så vil jeg smide kameraet sådan helt fra mig. Så igen, tak fordi I så med. Det bliver nok en lidt kedelig uge det her, fordi der er lortevejr, så jeg kommer ikke ud at lave noget. Så hvis jeg bare springer de næste 4 år også, så er jeg nok godt kørende. Men anywho, jeg vil sige tak for i dag. Jeg vil ned og sidde og slappe af, fordi... Jeg sveder helt abnormt meget. Ja, tak for det. Vi ses i morgen. Og stay awesome og alt det der andet sjov. Jeg tror, jeg pakker det her kamera ned og går ud og tager nogle billeder. Sådan klik. Det er virkelig sommer i Danmark.